Hej og velkommen til den her video. Mit navn er Goofy Woofy, og i dag så spiller vi Title Tag Game. Jeg håber I vil se noget og glæder os til den her video. Lad os lade videoen begynde. Okay, hvad for noget skal vi vælge, man? Jeg tænker vi vælger. Jeg tager bare sort og det der. Yes. Nu spiller jeg Untitled Tag Game. Pause. Den her video tager rigtig lang tid at lave, så det betyder virkelig meget, hvis du smider et like og subscribe, så du kan se flere videoer som denne. Det er der. Team Deathmatch. Det lyder sjovt. Så ja, nu har jeg valgt Team Deathmatch. Hvor hurtigt kan man egentlig komme op på fart, det gør det her. Jeg attacker. Han må i hvert fald ikke fange mig. Jeg fik jumpet. Okay, nu skal jeg bare op. Okay, det er overlevet. Hvordan fik jeg ikke ham? Jeg følte, jeg ramte ham lige i panden. Nå. Jeg kan bare løbe på det her. Så de der sindssyge jump. Så løb de bare efter mig sådan her. Okay. På et tidspunkt vinder hun så, om det er ved på. Okay, det går rigtig godt lige nu. Ha, psych. Jeg skal fange ham. Hvad? Nej. Jeg tænker, jeg vælger Crown. Så vil jeg gerne være ham, der vinder med kronen. Ja, der med, men ikke vinder med dø. Hvis nu han overlevet. Hvis nu. Krone, okay. Hvor er det med crownsene? Okay. Fantastisk, jeg væltede lige fra start. Eller kronen lige fra start. Fantastisk, ja. Jeg går efter ham. Nej. Ham der. Jeg går
op. Jeg vil gerne have, at han skal ned med dig. Der er ikke noget. Skal lige. Han blev fanget. Ja. Jeg kommer efter ham. Ham der, han skal ikke tage det fra mig. Der er no way, så var jeg noget der. Okay, der er der. Der er der lige der. Du skal dø. Jeg skal have ham. Han skal dø. Jeg skal have hans krone. Det er min krone, ikke hans. Det er min. Okay. Nej, okay. Nej, okay. Han der GWP. Ah, jeg vandt! Jeg vandt! Jeg vidste det! Jeg vandt! Kom nu lidt, jeg vandt! Jeg vandt! Ej, jeg er så god. Jeg er bare så god. Jeg vil gerne have et glashus. Ej, jeg vandt. Jeg troede seriøst ikke, jeg vandt, men okay. Jeg havde ikke forventet at stå og gemme mig om bag der. Jeg tror, det her bliver sidste match i det her. Og så siger vi farvel. Okay, vi tager bomb. Fint mig. Der er han en bombe. Han er seriøst en bombe. Nej, det er faktisk ikke. Jeg giver ikke noget af ham. Han er bange. Og nu stamper ham, der har det fra start. Jeg skal ikke være ham. Okay, så pace. Jeg skal ikke være ham med bomben. Runner. Okay. Shit. Det betyder rigtig meget. Så hvis I kan lide, subscribe og like. Så hjælper det mig med at lave bedre videoer, så I kan se flere videoer. Okay? Så nu er det kun hvis du kan like.